don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave et haul, hvilket er sådan sindssygt langt, siden jeg har lavet et haul. Sådan jeg kan overhovedet ikke huske, hvornår jeg sidst har lavet et. Men jeg troede faktisk lidt, at det var fordi, at man ikke rigtig gad at se hauls mere, men så på min vlog. Der fik jeg sådan 100 kommentarer, hvor der seriøst bare stod haul i dem alle sammen. Og så lagde jeg så på min Snapchat, hvor jeg spurgte, hvad jeg godt ville se for mig, hvad for nogle videoer og sådan noget. Og der var der mega mange, der skrev sådan fashion-relaterede videoer og et haul og en lookbook og sådan noget. Jeg vidste ikke, at det var det, jeg gerne ville have, men det har helt klart tænkt mig at lave. Så ja, i dag der kommer der et haul, og det bliver for sådan lidt af hvert. Det kommer til at være for noget, jeg har bestilt fra nettet, og ting, jeg købte, da jeg var i New York, og ting, jeg købte, da jeg var i Bruxelles. Så det er sådan rimelig samlet, altså det strækker sig i hvert fald over et par måneder af det her tøj her. Så ja, det vil jeg bare vise til jer i dag, og og en anden ting. I må rigtig gerne lige nu pause den her video, og så skrive et videoforslag nede i kommentaren, fordi jeg har virkelig meget brug for det, og jeg føler virkelig, at jeg skal have noget variation på min kanal, fordi jeg laver virkelig meget af det samme, det er sådan gået op for mig. Også fordi jeg spurgte Snapchat, og der var der rigtig mange, der skrev sådan, at jeg måske havde brug for lidt mere variation på min kanal, og jeg var sådan, gud. Hvorfor har jeg overhovedet ikke lagt mærke til det? Fordi det er virkelig slemt. Så derfor vil jeg gerne lave en masse forskellige, så derfor må jeg meget gerne skrive nogle forslag med, hvad jeg gerne vil have. Men ja, når alt det så er sagt, så lad os bare så komme i gang med den her video. Og jeg skal nok lave try-on på det hele. Rækkefølgen, den bliver nok sådan lidt all over the place, fordi det ligger bare i en kæmpe bunke, så jeg tager bare sådan lige, hvad der ligger. Så jeg har en t-shirt her, som er fra Ganni. Ja, den er bare sort, og så står der så Pardon my French, eller sådan noget. Altså, jeg kan nok ikke udtale det, fordi jeg er faktisk ikke fransk. Men ja, jeg synes bare, den var meget sød, og jeg kan godt lide sådan skrifttypen. Så ja, jeg elsker bare at have den på til sådan helt sorte bukser og helt sorte sko, og så med nogle smykker eller andet, så synes jeg, den er meget fin. Og jeg bestilte den her trøje sådan en større end normalt, tror jeg, hvis ikke to. Fordi jeg vil godt have, den var lidt oversized, fordi jeg tror, det er en, der er meningen, den skal sidde sådan stramt. Men det kan jeg ikke lide. Jeg har nogle hvide bukser, som ikke er så hvide lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor de er så beskidte. Men de er fra ASOS, og jeg er fucking glad for dem. Jeg ville have bestilt dem for så lang tid siden, men så var de bare udsolgt i min størrelse, og de blev ved med at være udsolgt i min størrelse, og jeg blev ved med sådan nærmest hver dag at gå ind og se, om de var kommet tilbage i min størrelse, men det var de så ikke, og de endte med at blive udsolgt og sådan noget. Og så en dag, så sidder jeg bare på Facebook, og så kommer der jo reklamer frem i forhold til, hvad man har været inde på og sådan noget. Fucking creepy. Og så var de der bukser der så igen, og jeg tænkte sådan, okay, nu klikker jeg bare lige ind på dem. Det var lang tid siden, jeg har været inde på dem. Og så var de i min størrelse. Og så skulle jeg bestille dem. Og så virkede mit kort ikke, og så alt muligt. Det var kaos, og der var kun et par tilbage, og så fik jeg min veninde til at bestille dem for mig og sådan noget. Så ja, det har været en kamp for fat i de her fucking bukser. Men nu har jeg så fået dem, og ja, det er bare sådan nogle hvide løse bukser, hvor der er sådan en lomme på. De hører, det ved jeg ikke, de ligner lidt sådan nogle håndværkerbukser, sådan lidt malerbukser-agtigt. Men ja, og så kan man bare lige folde dem op, hvor der jeg folder dem altså op. Fordi jeg ser de bare sådan virkelig store ud, selvom jeg folder normalt ikke rigtig mine bukser op. Fordi jeg kan bedre lide, når man ikke gør det. Der er mange af de her ting, jeg desværre ikke ved, hvad der koster. Jeg tror, at de her koster omkring 350-400 eller sådan noget. Og så har jeg et par ting, som jeg har købt i Bruxelles, og det vil jeg lige prøve at vise i rækkefølge. Så den første dag, der købte jeg et tørklæde, som bare er sådan et, ja, i en masse forskellige blå nuancer. Og det købte jeg i Lush, hvilket er virkelig mærkeligt, fordi altså jeg var bare inde i Lush bare lige først og kigge og se, hvad de havde og sådan noget, fordi jeg havde ikke rigtig været i en Lush før, og jeg havde ikke rigtig tænkt mig at købe noget, fordi jeg tænkte, at altså, de havde bare sådan sæber og bath bombs og sådan noget, og vi har ikke noget badekar og sådan noget, så jeg skulle bare ind og kigge. Men så havde de mega mange af de her tørklæder her, og ja, jeg begyndte at synes, det er virkelig pænt. Så kan man altid, hvis man har et eller andet kedeligt tøj på, så kan man bare tage sådan en her på, og ja, den kostede ikke særlig meget. Jeg tror, den kostede til hvad der svarede til sådan 50 kroner eller sådan noget, jeg er virkelig ikke sikker. Og jeg købte endnu et af sådan nogle tørklæder, men det her det købte jeg i episode. Det ser bare sådan her ud. Desværre, når man folder det, så kan man ikke se det røde. Det synes jeg er virkelig ærgerligt, fordi så har jeg ligesom to, der sådan er blå og hvide, men ja, alligevel så er de meget forskellige, og det her det var lidt dyrt. Jeg tror, det har kostet omkring 80 danske kroner eller sådan noget. Og også i episode, der købte jeg en sweater, fordi jeg har i lang tid godt ville have sådan en normal, grå, oversized sweater, men som sådan skulle passe ordentligt og kunne være sådan, så den var lang nok, så jeg kunne folde den op i ærmerne. Og der fandt jeg den her, som ja, bare er præcis sådan en, hvor jeg så har foldet den op hernede i ærmerne. Den er sådan rimelig lang, så jeg overvejer lidt, om jeg skal klippe den, men jeg skal lidt sådan tænke mig godt om jeg vil gøre det eller ej, fordi ja, nogle gange tager jeg lidt nogle forhastede beslutninger, og så ender jeg med at ødelægge mit tøj, og det er ikke så godt. Så ja, men jeg tror, jeg klipper den i længden, fordi jeg sætter den jo alligevel ned i bukserne. Men når der er så meget sat ned i bukserne, så kan man næsten ikke trække vejret, så. Og så købte jeg også en fucking fed denimdragt, da det var, jeg var i Bruxelles. I kan se billedet af den her, og den er bare
Jeg elsker den så meget, men lige nu der er den nede og blive syet i længden, fordi den var sådan virkelig lang. Så ja, så er der også lige blevet sat en ekstra knap i herop, fordi den var sådan, den var ikke engang så nedringet, men jeg ville bare gerne lige have en ekstra knap i, bare ligesom, så det var, jeg godt kunne sætte den op. Så jeg har den ikke lige nu, jeg får den først igen i næste uge, men jeg tror, at altså, I kommer til at se den, fordi hvis jeg laver en lookbook, så skal jeg i hvert fald have den på. Og jeg regner med at lave sådan en forårslookbook. Og så var jeg også i Mango, da jeg var i Bruxelles, og jeg har bare fået sådan en kæmpe åbenbaring om, at Mango, det var en fucking fed butik. Der købte jeg så den her sweater her, som bare sådan en blå, lidt lilla i det, vil jeg sige. Jeg ved det ikke. Jeg er dårlig til farver. Men ja, det er bare sådan en rimelig stor sweater. Jeg købte den også i en medium. Og så har den en masse huller i ærmerne og midt på. Min negle, jeg skal søge spørgsmål på. Den har den knækket, jeg river hul i den tøj. Men ja, den har bare sådan en masse huller rundt omkring. Og så har den en mega sød farve. Jeg synes, det er sådan rigtig forårs påskefarve, og eftersom der ligger sne lige nu, så er det nok meget godt, at det er en sweater til forår. For jeg tror, det er svært at få brug for den. Og så købte jeg også et par solbriller, som jeg synes er mega fede. Sådan, jeg elsker sådan nogle her, hvor de er lidt små og sådan kat-eye, men ja, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan bære dem, men jeg har bare kunnet tænke på dem i så lang tid, og nu har jeg sådan, ja, nu går jeg bare med dem, og så må jeg se. Ja, jeg skal nok prøve dem på, fordi jeg havde nok folk lige prøvet deres solbriller på, når de viser dem i hårs. Ja, de ser sådan her ud. Og jeg har allerede sådan to andre kat-eye-solbriller, som jeg gik meget med sidste år og forrige år, men det er sådan nogle lidt større nogen, og så er det bare fedt at have nogle, der er lidt mindre, også fordi de kan sådan meget nemt være i tasken og sådan noget, det er ikke så smart. Så da jeg var i New York, så købte jeg også et par ting. Det er alligevel ret lang tid siden, jeg har været i New York nu, det var i vinterferien, så der er sådan mange af mine ting, der sådan er spredt rundt omkring, som jeg ikke lige kommer til at vise. Men jeg viser bare meget af det, jeg har fået spørgsmål om, hvor er fra og sådan noget. Det er blandt andet den her grå sweater, jeg får hele tiden spørgsmål om, hvor den er fra, og sådan beskeder om det på Instagram og sådan noget. Det er lidt sjovt, fordi den er jo sådan meget basic. Det var den her grå sweater, som så har en lynlås og så en krave, som man så kan vælge at have oppe eller nede. Jeg har den mest nede. Jeg har den på i to videoer allerede. Jeg har den på i den video sammen med Inger, og så har den på i den video, hvor jeg lægger makeup. Og den er desværre, kan jeg så sige til jer, der gerne vil have den, fra Brandy Melville, og man kan ikke bestille hjem derfra. Jeg synes, det er så mærkeligt, jeg synes, det er så irriterende, fordi jeg ved også, at man kan sagtens bestille hjem til Tyskland og sådan noget, tror jeg. Men ja, så vidt jeg ved, kan man vist ikke bestille hjem til Danmark, så det er ret ærgerligt. Og så en anden trøje, som også er Brandy Melville, det er bare sådan en stram, langærmet, hvid trøje med sådan, hvad fanden skal man kalde det her? Ja, nogle fine syninger, I don't know. Jeg var virkelig ikke sikker på, om jeg skulle købe den, fordi jeg går aldrig i stram tøj. Sådan, jeg går knap nok i stramme bukser mere, og så alligevel, altså jeg gør det nogle gange til fest og sådan noget. Men ja, jeg hader bare at have det på, og jeg føler mig altså sådan, jeg kan bare ikke lide det. Sådan, jeg vil gerne kunne trække vejret med tøj og sådan noget. Men den her kan jeg virkelig godt lide at få. Jeg synes, den sidder mega pænt, og den er ikke sådan for stram og sådan noget. Og den er virkelig, virkelig varm. Sådan, jeg har den tit indenunder den her, hvis det er meget koldt. Så ja, den er jeg mega glad for. Og så var jeg også inde i noget, der hedder Round 2 eller sådan noget, som er sådan en vintage butik, der ligger ved sådan, hvad er det nu, det hedder? Hvor var det nu, vi var henne? Jeg tror, det hedder East Village eller sådan noget. Og der har de en anden sådan en butik, der hedder Round 2. Og det er en butik, hvor der bare er fyldt med Supreme. Og der købte jeg så denne her. Ja, den er sådan rimelig stor. Jeg har faktisk ikke engang haft den på endnu. Jeg vidste, hvad jeg skulle have den på til. Men jeg tænkte, det kunne være meget fedt at have den på til de hvide bukser. Det er sådan den eneste ting, jeg ejer fra Supreme. Men jeg tænkte, den her, den synes jeg var fucking fed. Og den havde jeg faktisk også kigget på før på nettet. Men der havde jeg kigget på den i hvid og ikke i sort. Men jeg synes faktisk, den er meget pænt i sort. Så yes. Og den er lidt frækt og står lidt fuck og alt muligt. Og så var vi på et outlet, hvor det var, de havde en Reebok-butik. Der købte jeg de her sko her, og jeg ved godt, det er sådan, man burde virkelig vide, hvad modellerne af ens sko og sådan noget hedder. Men jeg ved det seriøst ikke. Jeg har ikke nogen idé om, hvad den her sådan, sko er for en model. Fordi jeg så den bare, og så synes jeg bare, den var mega fed. Så ja, de er sindssygt gode at gå i. Sådan Reebok-sko, de er mega gode at gå i. Så imens jeg var i New York, der bestilte jeg dem her på nettet, fordi jeg kunne af en eller anden grund ikke finde dem nogle steder. Sådan, de var udsolgt over alt. Ellers havde de dem i andre farver, og jeg var bare sådan, nej, det skal være sort og hvid. Så ja, det er bare Converse One Star, og jeg tror, de kun kostede sådan 600 eller et eller andet. Det er virkelig ikke særlig galt for sko, synes jeg. Eftersom man kan få så mange sko, der koster uendelig meget. Jeg bestilte dem på Asos, og jeg har faktisk ikke brugt dem så meget endnu, men det er også bare, fordi jeg synes sådan, lige pludselig er der bare virkelig mange, der har fået dem, og det synes jeg bare er så ærgerligt. Jeg hader, når det sker med sko, hvor der lige pludselig så går alle de samme på sko. Og jeg er så fucking god til bare at gå i de samme sko som alle andre. Sådan, jeg har alle de der Nike Air Force One, Vans Old School, Nike Cortex og dem her. Så ja, men der er også en grund til, at en sko den bliver populær. Altså, det er jo fordi, at der er mange, der synes, den er fed, og det er jo en god ting og sådan noget. Og jeg kommer også til at bruge dem, det er ikke det. Men ja, det er bare lidt ærgerligt sådan noget. Ligesom Nike Spirit og oh my fucking god. Så har jeg også bestilt noget golftøj.
Der er jo bare den her, hvor der står golf, som er i pink, og oprindeligt så ville jeg gerne have haft den i hvid. Men så var jeg sådan lidt, altså den var udsolgt, men jeg tænkte nok, at den ville komme tilbage, fordi det plejer jeg alligevel at gøre. Men så tænkte jeg, nej, at nu vil jeg lige sætte mig sammen, og nu vil jeg prøve at gå i noget farver og sådan noget, og jeg synes faktisk, den her pink... Jeg synes faktisk, at den her pink, den var ret cool. Og jeg bestilte den i en small, hvis der er nogen, der er tvivl om deres størrelse. Fordi den her, den er oversized, selvom den er en small. Fordi jeg var meget tvivl. Men jeg synes, købte den her trøje for mega, mega lang tid siden. Men jeg har bare ikke haft den på. Fordi at jeg ikke havde nogle bukser, som jeg synes, der var særlig pæne til. Fordi jeg ville ikke have helt sorte bukser på til den. For det synes jeg så lidt mærkeligt ud. Jeg havde bare en idé om, at jeg ville have hvide bukser på til. Og så havde jeg så set dem der fra Asos. Og så skulle jeg vente i evighed med at få dem hjem og sådan noget. Så ja, jeg har faktisk ikke engang nået at have den sådan på endnu. Jeg tror, jeg ikke har den på i skole endnu. Men ja, det skal jeg snart, for nu har jeg de hvide bukser, der ser mega pæn ud til. Og så har jeg en anden t-shirt, som er hvid. Der gik jeg lige basic. Og det er bare den, hvor der står antager på, og så golf hernede, og så har den sådan, det ved jeg ikke, lidt nøjere en dukke, der sidder med en kniv og sådan noget. Ja, jeg synes bare, den var sygt cool. Sådan lige da jeg så den, var jeg bare sådan, jeg skal have den, og så skyndte jeg mig at købe den, fordi... Tingene bliver alligevel sådan, altså det bliver ikke udsolgt vildt hurtigt, det er sådan mere skoene og sådan noget, men ja. Og den er også helt stolt små. Og så har jeg noget med makeup, så lad os se, like beauty guru. Jeg købte den her bronzer, som er fra Hoola, jeg tror man siger det sådan, som er fra Benefit. Og jeg har ingen forstand på makeup, det ved I, vi skal snart. Men så sad jeg så Isabelle Rienstrups video, tror jeg nok, jeg er sådan rimelig 100 på, det var hende. Og så brugte hun bare den her, og så jeg bare kigget på det, og så er jeg sådan, den tager ret god ud, og så bestilte jeg den bare, uden at vide særlig meget om, hvordan man bruger de her ting her. Men ja, jeg har brugt den en del, og jeg synes, den er virkelig, virkelig god, og det er sådan meget nemt at finde ud af, synes jeg, hvis man bare lige... Og så... Og så købte jeg en ny mascara, efter jeg ellers altid har brugt den, der hedder Big Eyes af Maybelline, som er vandfast. Men den havde jeg købt sådan 5A eller et eller andet latterligt, og det er sådan... Nu har jeg brugt dem alle sammen op, og så er det sådan, at den er... Og den er to dele, så den har sådan en lille børste og en stor børste, og det synes jeg er ret irriterende. Fordi jeg føler, at de bliver virkelig hurtigt brugt. Jeg føler nærmest ikke, der er noget produkt i, selvom at det er der jo. Så jeg tænkte, at nu vil jeg prøve den her, fordi jeg kan huske, at jeg gik i 7. 8. eller sådan noget. Der var jeg virkelig vild med den her for Last Sensational, men der havde jeg den bare ikke vandfast. Fordi det tog mig virkelig lang tid at finde ud af, at jeg bliver nødt til at bruge vandfast mascara, fordi ellers holder min vipper ikke. I så lang tid var jeg sådan, what the fuck, hvorfor holder min mascara kun i en time? Sådan, altså det var ikke fordi den faldt af, men det var fordi, så begyndte min vipper bare sådan at falde ned. Og bare være sådan, nærmest gå lige ud og bare være ganske normale. Men så fik jeg et tip af en veninde, som var sådan, du skal bare bruge vandfast mascara, fordi sådan, så størkner det hele. Og ja, det reddede mit liv, og nu går jeg aldrig tilbage til ikke at bruge vandfast, så ja. Last Sensational for Maybelline. Mega god. Jeg har den på lige nu. Men ja, jeg ved ikke, hvor fantastisk det ser ud. Det er, fordi jeg har vildt lange vipper. Og så har jeg lige købt den her lipgloss fra Fenty. Rihannas makeup-mærke. Og det er min nummer 2, fordi jeg elsker dem seriøst sindssygt meget. Jeg har også en highlighter fra hendes kollektion. Og sindssygt god. Sådan, det er virkelig vildt, fordi normalt er jeg lidt kritisk, når det er sådan sangerinder og sådan berømte og sådan noget begynder at lave makeup, fordi tit så kan de bare sælge alt, fordi at de har det navn, de har. Men... Altså det her, det er virkelig, virkelig godt. Jeg er sindssygt glad for den. Også fordi, det er ikke sådan en klistret lipgloss og sådan noget. Jeg har altid forbundet lipgloss med sådan noget klam s***, jeg brugte, da jeg var 14 år og sådan. Så brugte jeg en eller anden, jeg havde købt i Kvickly og sådan noget. Ja. Men den her, den er virkelig, virkelig god. Og jeg bruger den sådan hver dag. Og så har jeg nogle øreringe, som det også er rimelig langt siden, jeg har købt dem. Jeg har bare fået virkelig mange kommentarer på, hvor de er fra. Og det er de her korsøreringe. Og det er sådan nogle, der ser virkelig vintage ud. Ja, jeg ved ikke, lige der sum, der var bare sådan, jeg skal have sådan nogle der. Og jeg havde i lang tid godt ville have sådan noget lignende det her. Jeg har aldrig vidst sådan præcis lige, hvad for nogle sådan korsøreringe jeg ville have og sådan noget. Men så jeg bare dem her, så jeg var ikke i tvivl om, jeg skulle have dem. Og så bestilte jeg dem med det samme. Og jeg tror ikke, man kan få dem mere. Det var sådan noget, det hedder et eller andet vintage kollektion eller sådan noget. Ikke fordi de er vintage, man kan få mange flere af dem. Ja, sådan noget vintage inspireret haløjse på Asos. Men ja, det kan være, at de får dem igen, fordi det gør de nogle gange. Så har jeg lige tre sidste ting, jeg vil vise jer, som er noget af det nyeste, jeg har købt. Jeg var i København i onsdags eller sådan noget, hvor det er, at jeg var i Weekday. Jeg elsker Weekday, og jeg har ikke længere bukser, som ikke er fra Weekday. Kun sådan et par sorte Dr. Denim, sådan stramme bukser. Men ellers er alle mine bukser fra Weekday. Og ja, jeg købte bare sådan nogle stramme bukser, sådan de stramme hele vejen ned. Men så er de sådan lidt... løsere ved anklerne, ikke sådan helt vildt løsere, og lidt lange, så det er ikke sådan, altså de er stramme, men de går bare løsere ned, og det synes jeg er mega fedt, og de sidder mega godt, og jeg er sindssygt glad for dem, og jeg tror de kostede 350 eller sådan noget, deres bukser er ikke sådan ret dyre. Og så har jeg købt noget tøj fra Asos, hvor det er, jeg har købt den her nederdel her, den ser bare sådan her ud, med sådan nogle fine striber i blå og hvid.
Og jeg synes, det var mega sød. Jeg har ikke rigtig nogen nederdele, og jeg har ikke sådan heller ikke rigtig nogen shorts længere og sådan noget, men det er også fordi, jeg har smidt mange af de ting ud, jeg har sådan brugt sidste sommer, når det er, jeg ved, jeg ikke kommer til at bruge dem i år, så ja. Jeg er i gang med sådan at finde lidt sommertøj, fordi sommeren kommer vel forhåbentlig på et eller andet tidspunkt, håber jeg på. Så har jeg købt en badedragt fra ASOS også, og jeg troede aldrig nogensinde, jeg ville købe en badedragt, fordi det ved jeg ikke. Altså, jeg har aldrig haft en badedragt andet, end da jeg var lille og sådan noget. Men jeg synes bare, at den her, den var mega flot, fordi toppen, den er meget sådan bikini-agtig. Det kunne godt have været en bikini for sig selv, føler jeg det her. Men ja, den har bare sådan mega flot mønster, og så har den sådan et hul inde på maven. Og så sådan noget på rækken. Men jeg skal i hvert fald også købe en bikini, fordi jeg gider ikke at have sådan et mærke der, sådan når jeg får sol. Så jeg ved ikke, hvor meget. Altså, jeg kommer til at bruge den, men jeg tror mest, jeg kommer til at bruge den herhjemme, og ikke sådan, når jeg skal til Malta, fordi der regner jeg da med at få en del sol, og så vil jeg helst ikke have sådan en trekant på maven. Og så set alt, jeg havde at vise jer. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide videoen. I har i hvert fald efterspurgt mig rigtig meget. Så håber jeg rigtig meget, at I vil give mig nogle videoforslag nede i kommentaren. Det vil i hvert fald hjælpe mig rigtig, rigtig meget, hvis I skriver, hvad det var, I godt kunne tænke jer at se og sådan noget. Og så hvis der især er en eller anden kommentar, hvor det er noget, I også godt kunne tænke jer, så må I gerne like den, sådan, så kan jeg se, hvor mange der også vil se det. I må rigtig gerne huske at følge mig på Instagram og på Snapchat. Jeg hedder det samme. Jeg hedder bare Christinse med 3 E'er. Fedt navn. Så er der ikke rigtig andet at sige, end vi bare ses i min næste video, og så må I have det super godt. Hej hej!